Læsevanskeligheder og ordblindhed er der mange børn, der kæmper med. Men det er ikke alene barnet, der har et problem. Men forældrene har virkelig lejlighed til at blive frustreret i det øjeblik, de også skal hjælpe barnet med at læse. Og hvad gør man så? Derfor er jeg rigtig glad for, at du, Erik, vil komme og forelægge os et system, som er medvirkende til, at alle børn kan lære at læse. For det forholder sig jo faktisk sådan, at hver sjette elev, der forlader folkeskolen, har ikke læsefærdighed til at kan gennemgå en ungdomsuddannelse. Så vi må nok sige, at der er noget at tage fat på. Og det er det, vi skal prøve at gøre i dag. Så jeg vil gerne sige velkommen til dig. Men jeg vil også tillade mig indledningsvis at spørge, hvad betyder det at være ordblind? Hvordan vil du definere det? Ja, altså det er jo et hårdt spørgsmål at starte ud med, fordi at, jeg er ikke helt enig i præmissen for spørgsmålet. Okay. Fordi at ordblindhed er en meget usikker størrelse. Ja. Hvis jeg skal være lidt provokerende her fra starten, så vil jeg sige, at i opgangstider, der er der råd til, at der er ordblindhed. Og i nedgangstider, som vi har lige nu i øjeblikket, der er der ikke rigtig tid til at diagnostisere børn som ordblinde. Det korte det lange, det er, at det er en meget, meget usikker størrelse. Det er derimod sandt, at der er masser af børn, der har læsevanskeligheder, ja, og som har svært ved det. Det er sandt. Ja. Men at ligefrem skulle være ordblinde, som ikke giver noget håb for, at de kan finde ud af det, det er jeg og har altid været uenig i. Okay, men det er også lige meget, fordi nu sidder jeg med mit barn, og når vi så skal læse lektier, så ved man godt, at der er nogen, der har de der problemer, de ikke rigtig kan. Og hvad er det, hvad vil det egentlig sige at kunne læse? Jamen, det er faktisk meget præcist. Ja. Det er det faktisk. Læsning er to ting. Det er, at man kan... Den helt grundlæggende mekaniske, det er, at man kan sætte bogstavernes lyde sammen til ord. Altså sætte bogstavernes lyde, ikke navne, men lyde sammen til ord. Det er den ene halvdel af det at kunne læse. Og den anden halvdel af det at kunne læse, det er at forstå, hvad man læser. Det vil fortrinsvis sige, at man kan forstå, hvad ordene og udtrykkene betyder. Ja. De to ting, det er at læse. Men hvorfor er det blevet så stort et problem, tror du, her de senere år? Det er nogle store spørgsmål, du stiller. Jamen, fordi det er jo næsten ligegyldigt, hvem. Så skal barnet i specialklasser, de skal have støttepædagog, og du skal komme efter mig. Ja. Der må der være en årsag. Jamen, det er der også. Det er der. Meget kort fortalt, så er grunden, at forskellen mellem det talte sprog og det skriftlige sprog, den bliver større og større. Forestil dig, for 1000 år siden, da man startede skriftsproget i Danmark, det latinske skriftsprog, som vi har nu, der var det stort set det samme. Det samme skriftsprog og talesprog var stort set det samme. Sådan er det ikke mere. Og det går mere og mere i modsat retning. Det er lige før forbindelsen knækker. Og det er hovedgrunden til, at det er svært at læse. I lande, hvor tale og skriftsprog stort set er det samme, der er rigtig store problemer. Finland for eksempel, som altid ligger nummer et i diverse undersøgelser, PISA-undersøgelser, som vi alle sammen har hørt om, der er der ikke det problem. Men hvorfor er der så blevet sådan en udvikling i sproget, tror du? Det tror jeg, du skal snakke med en sproghistoriker om. Ja. Vi kan konstatere, at sådan er det inden for det danske sprogområde. Ja. At der er forskel mellem det talte sprog og det skrevne sprog, det går i rasende fart væk fra hinanden. Ja. Det kan man konstatere. Ja. Det gør det ikke i visse andre sprog. Nej. Spansk, italiensk, finsk, som vi snakker om før. Ja. Men det korte og det lange, det kan godt være, at jeg synes, det er nogle store spørgsmål, men hvor tidligt kan man begynde at øve børns sprog? Altså, så de kan måske undgå at få de der problemer. Hvor tidligt kan man som forældre begynde at hjælpe dem? Det kan man faktisk tidligt. Fordi det lyder måske som om, at det, jeg sidder og siger nu, at det er meget sådan, det er meget svært. Og det er sådan set også rimelig kompliceret, men der er masser af håb. Der er masser af håb. Fordi man kan faktisk godt forstå det her, og man kan faktisk godt gøre noget ved det. Og det er det, der er det gode ved det. Ja. Og det er det, jeg virkelig ønsker at fortælle om i dag. Ja.
Fordi der er masser af håb. Det, man kan gøre som forældre, det er, at man kan starte med at gøre børnene sprogbevidste. Og det kan man gøre dem ved, at man fortæller dem, at det her, det er altså et A, det ser sådan ud. Hvad starter dit eget navn med? Hvilken bogstav lyder det, hvis det hedder Emil, så er det E, og så videre. Man kan lære børnene bogstavenes lyde, og det kan de faktisk lære helt fra 2-årsalderen. Hold fast, 2-årsalderen. Jeg lavede en sang med bogstavenes lyde, som er på en CD, og den kan man lytte til, og så kan børnene faktisk lære bogstavenes lyde helt ned til 2-årsalderen. Det vil sige, når de kan bogstavernes lyde, så er grundlaget lagt for, at man kan sætte bogstavernes lyde sammen til ord. Det vil sige, begynde at læse. Ja. Så, ja, for jeg har jo kigget på dit materiale, og jeg må jo sige, at netop det der med de lyde, det har jeg da personligt svært ved, og derfor er jeg også meget spændt på at høre, hvordan dit princip, nemlig med læsetrappen, hvordan bruger man det til at hjælpe børn til at lære at læse? Ja. Altså, men det lyder meget banalt, men sådan er det. Man starter helt fra begyndelsen af. Wow. Ja. Det skal forstås på den måde, man finder ud af, hvad begyndelsen er. Og begyndelsen, det er bogstavernes navn, form og lyd. Sådan er det. Og der er der mange, der falder af. Det gjorde de i hvert fald indtil omkring årtusindskiftet. Der faldt de af, fordi de fik ikke lært bogstavernes lyd. Og bogstavernes lyde er, som jeg sagde før, grundlaget for al læsning. Det vil sige, hvis man ikke får lært bogstavernes lyde, så er man på den. Det gør man nu, efterhånden. De sidste 10-12 år har man lært standard børn at lære bogstavernes navn, form og lyd i skolen. Men, og der er nemlig et stort men til det. Det ikke særlig gode ved det, det er, at når de så kan bogstavernes lyde, det kan de stort set alle sammen nu. Godt ved, de klimmer dem igen, det skal de sige at få lært. Når de så har lært bogstavens lyde, så skal de jo gerne bruges til noget. Og der har man ikke normale materialer, hvor børn kan lære at bruge bogstavens lyde til noget, som de kan bruge til noget. Altså, så det næste, der så sker, når børnene i klassen har lært bogstavernes navn, form og lyd, så bliver de konfronteret med ord som og, som jeg burde hedde og. Det er ulogisk. Det bliver så til og. O bliver til å, og g bliver til ø. Det er en dobbeltlyd, så man må mærke nu. Den første lyd, å, er en lyd, der slet ikke eksisterer i alfabetet. Hvad er det for noget? Ord som jeg, jeg. Hvad er det for noget? Jeg. Ord som har, hach, ord som er, ich, nu siger jeg lyden, ikke? Som børnene vil opfatte dem, når de lige har lært lydene. Det vil sige, at de bliver konfronteret med en masse ulogiske ting lige fra starten af, efter de har lært bogstavernes navn, form og lyd. Og lige der er der mange børn, som siger, det er jo ikke det, jeg har lært, det er, jeg forstår det ikke. Og så begynder de at lære udenad, og så er fandløs i laksegaden. Fordi hvis de bliver ved med at lære udenad, så skal de altså lære de her 60-70.000 ord, normale ord, som der er i det danske sprog, udenad. Og det kan man ikke. Det vil sige, hver gang, at de så for fremtiden skal lære et, eller skal læse et ord, de aldrig har set før, så gætter de sig frem. Og Det dur ikke. Nej. Det er ikke en farbar vej at gætte sig frem. Det er ikke Kina, vi bor i. Det er ikke ordbilleder. Det her, det er, vi har sådan en måde, hvor man tager enkeltdelen og sætter sammen, nemlig bogstavernes lyddele, og sætter dem sammen til ord. Det er sådan det danske sprog, og i øvrigt i den hele vestlige verden er det skruet sammen. Ja. Det er sådan, man lærer at læse i Danmark og i den vestlige verden. Men der er det jo så, at nogen har nogle problemer og ikke kan følge med. Ja. Ja, ja, det er typisk, at man sidder derhjemme, barnet sidder hjemme med far eller mor, hvem der nu læser med dem, og det går på jævla vis måske, ikke, og det er måske svært, og kan ikke læse det der, og jamen altså, det er besværligt, og hvad gør man så som forældre? Jamen, hvis der er et ord, barnet ikke kan læse, så læser man det typisk for barnet.
fordi jamen det er sådan, så gør man da noget. Hvad skulle man ellers gøre, tænker man som forældre? Ja, noget skal jeg jo gøre. Og sådan er de måske selv, har de måske selv lært at læse. Men det er bare ikke en særlig god måde, fordi så lærer barnet jo, at den, der kan læse, det er far eller mor. Og måden at gøre det på, det er ved at lytte til, hvad en anden gør. Og så huske det. Ikke at forstå, hvordan det er skruet sammen rent lydmæssigt, men at huske det. Og så er grunden lagt til den her udenadslære, og vi håber, og vi gætter, og så videre, og så videre. Og det er rigtig, rigtig mange børn, der gør. De håber, og de gætter. Ja. Og når de har gjort det, håbet og gættet tilstrækkeligt længe nok, så finder man ud af, at det er altså deres læsemetode, og så bliver de kaldt for ordblinde. Børn, der gætter og håber og lærer udenad, de bliver med tiden diagnostiseret som ordblinde, fordi de har ikke lært nogen strategi om, hvordan bogstavernes lyde er skruet sammen til ord. Og så er det, de kommer til støttepædagoger, specialklasser osv., og så får de et nederlag. Ja, det er lidt mere nuanceret end som så, fordi som regel, bliver de faktisk bedre til at læse, når de kommer til specialundervisning og støttepædagoger osv. Det gør de faktisk. Men det, der sker, det er, at ofte så lærer de bare endnu flere ord udenad. Altså de mest normale ord, som man beskæftiger sig med i det danske sprog, dem kan man godt lære mere eller mindre udenad. Indtil den dag, man så ser et ord, man aldrig har set før, så er det på den. Og det gør man jo altså indimellem. Ikke? Ja. Så tilsyneladende hjælper meget specialundervisning, fordi man lærer flere ord udenad. Ja. Men det er ikke en farbar vej. Nej. Den holder ikke. Nej. Men hvis vi skal gå tilbage til systemet, læsetrappen, hvad vil du så? Hvordan vil du definere det? Jamen altså, læsetrappesystemet, som jeg har lavet, det er simpelthen, at jeg har lavet et system, hvor man tager barnet i hånden og følger det fra trin til trin. Først så skal de lære bogstavernes navn, og det skal de kunne. De går ikke videre, før de kan det. Og det er så i forbindelse med sange og så videre. Det er der også andre, der kan end mig. Altså, det er ikke min opfindelse med bogstavernes navne. Så skal de lære bogstavernes form, og skal de lære bogstavernes lyde, ikke mindst. Og der har jeg så indspillet en CD. Og det er der også andre, der kan finde ud af alt det her. Det som er specielt for læsetrappen, for en af de første trin, det er, at det næste trin efter bogstavernes navn, form og lyd, det er lydrette ord. Lydrette ord. Og hvad vil det sige? Ja, hvad er lydrette ord? Det er ord, der staves, som de siges. Ja. Og det er fantastisk vigtigt, at man ikke springer trinet med lydrette ord over. Og ikke bare lydrette ord, som vi jo ikke kalder for søde ord, fordi de er søde i livet, men lydrette ord i stigende sværhedsgrad. Vi kan tage eksemplet her. Det her, det er Danmarks letteste bog. Det kan ikke engang diskuteres, for det er sådan, at det bare. Man kan ikke gøre det nemmere. Det er lydrette ord med kun to bogstaver. Og den hedder Bogstaven K. Og der er ikke noget i den titel her, der driller. Man skal bare sætte bogstavernes lyde sammen til ord. O, bo. Nå, det var jo fint. S, o, så. E, en. K, o. Og så kører det. Og sådan er hele bogen, uanset hvor man slår op, så er det sådan. Må, en, ål, få, to, is, jada, og så videre. Alt er lydret. Man skal ikke gætte sig til noget som helst. Det vil sige, folk tænker måske, at det er måske en meget sød lille bog. Tænker, ja, det er det. Men faktisk er det enormt svært at lave, fordi 96-97% af alle ord i det danske sprog, de driller. De er ikke lydrette. Udover det, så er det kun cirka 1% af alle ord i det danske sprog, der samtidig er børnevenlige. Altså lydrette og børnevenlige. Det vil sige, at vi har omkring 1% af alle ord i det danske sprog, som kan bruges til begynderundervisning. Dem har jeg så gået og samlet sammen i mange år, alle de ord der, og skrevet 7-8 bøger om. Men det er faktisk
vores redning i Danmark, det er de lydrette ord, som betyder, at eleverne kan gå sikkert fra et trin til det næste trin, uden at føle, at det kan de ikke finde ud af, eller bliver kede af, at de bliver kede af det, eller gider ikke, eller forstår det ikke. Man bliver simpelthen ved med at være på de trin, som de er på, indtil de kan det. Et trin færdig ad gangen. Og det er et meget, meget vigtigt princip. Og det gør vi så. Det vil sige, at man er på det her trin, bogstaven K, trinet, lydrette ord med to bogstaver, indtil de kan det. Indtil de behersker det. Når de så kan det, der er en bog til her, der hedder Milan Kifu, og så videre, så kommer man op på lydrette ord med tre bogstaver. Så læser de en masse bøger om det, og laver nogle opgaver, og så videre, og så videre. Når de kan det, og der er en bog til her, lydrette ord med tre bogstaver, så går de op til lydrette ord med fire bogstaver, og så videre. Så kan jeg øvrigt sige, at der er en problematik her, når man er på lydrette ord med tre bogstaver. Jeg skal forestille dig, at vi hele tiden går op ad en læsetrappe. Bitte små trin, hele tiden, som man behersker efterhånden. Når man er på det her trin, som jeg sagde før, så er der en speciel problematik her. TR, som jeg kalder for TR-lyden. Sammensatte konsonantlyde, også kaldet for konsonantklynger, altså tr, sn, svin, bro, BR-lyden, brr, bro, de er svære for eleven, og de bliver øvet på en helt speciel måde. Det går man så i gang med på det trin her. Det er også noget, man sådan øver specielt, som også er et lille bitte trappetrin. Så bliver man ved her, indtil man kommer til lydrette ord med, ja, der er så 6 bogstaver her, helt op til 12 bogstaver, mobil, telefon. Når man kan læse lydrette ord med helt op til 12 bogstaver, måske mere, så kan man beherske den lydrette læsekode. Og havde det været Finland, så havde man kunne læse. Der er altså bare mere til det, når vi er i Danmark. Men altså, det er grundlaget, og det er ikke bøger, som Søren og Mette. Det er jo ikke en glimrende bog, som regel. Det er slet ikke det. Men altså, selve titlen Søren og Mette er temmelig tricky. Altså, hvis man tager sig titlen Søren og Mette, så er det kun endet og endet i Søren. Og S'et og endet i Søren og endet i Mette, der holder. Der er lydret. Ja. Resten, det er en længere foredrag, man kan holde om det. Altså Y'et og R'et og E'et siger noget helt andet, end børnene lige har lært i børnehaveklassen. Og det skaber forvirring. Og det er ikke kun Søren og Mette, det er alle normale bøger har og bruger en masse ord, som børnene ikke umiddelbart kan forstå. Og på den her måde, ved at bruge det lydrette og køre det i bund, der oplever man slet ikke den slags ting. Altså, vi har ingen, jeg gentager, ingen elever, som ikke kan finde ud af det her. Altså, hvis de ellers er motiveret og har et sprog og et fungerende sansapparat, altså samsynet og så videre fungerer, og de spiser fornuftig mad og så videre, så kan de lære at læse. Uden undtagelse. Det er jo ikke populært at være sådan meget sådan bombastisk og firkantet her i de her dage. Man skal være meget sådan forstå alt muligt og åben og alt det der. Det er også fint nok. Men nu siger jeg altså noget, som er temmelig sådan radikalt. Jeg siger, så kan alle lære det. Og sådan er det bare. Det er ikke noget, jeg sidder og siger, fordi det er flot at sige. Det er fordi, jeg arbejder med det hver eneste dag. Alle kan lære det. Også en mongol elev, som har et sprog, kan lære at læse i hvert fald op til niveauet for sit sprog. Ja. Ja. Jamen, hvad med, altså når de nu begynder i børnehaveklasser og i børnehave og sådan noget, hvordan øver man så noget med dem, eller øver man det ikke? Hvad er årsagen til, at det får lov at gå skævt, havde jeg sagt? Altså, det første grund, det er, at der ikke findes lydrette materialer. Det er ved at komme mere og mere, men det er slet ikke ude alle steder. Altså, det er sådan lidt med, at du ved, vi har en metodefrihed, og det er jo
sådan set en god ting. Det burde hedde, efter min mening, burde hedde metode ansvar. Fordi det betyder bare, at det bliver sådan op til den enkelte lærers for godt befindende, eller måske kæpheste, eller måske fikse idéer om den enkelte elev i klassen, det at læse. Og det er en lidt høj pris. Altså jeg må sige, altså helt personligt, og jeg siger det kun for elevernes skyld, jeg siger ikke for nogen som helst andres skyld, hverken for forældrenes eller lærernes skyld, eller noget, men for den enkelte elevs skyld, synes jeg, det skulle være lovpligtigt, jeg gentager lovpligtigt, at alle elever skulle lære bogstavernes navn, form og lyd, og det er ikke noget større problem, det gør de stort set i øjeblikket alle sammen. Men at de dernæst skulle beherske lydrette ord med to bogstaver, med tre bogstaver osv., indtil de kunne det, så ville der være, bare den lille ting, så ville der være mange, mange, mange færre elever med læsevanskeligheder. Nu siger du netop det der, og det har jeg jo også ved, at jeg har læst og kigget i materialen, bogstavernes navne. Og det har jeg tænkt meget over, hvordan gør man det? Nu ved jeg ikke lige, hvad du tænker på. Altså, jo, men jeg tænker på, hvis jeg nu selv var lille, og så blev sådan et ord, et bogstav lagt frem, ikke? Ja. Hvad er det for et bogstav? Nå, ja. Ja, det er så bogstav B. Ja. Og det her, det er så I. Altså, jeg vil sige det på den måde, at bogstavernes navne er fint nok at lære, men nogle gange kan det faktisk være en hindring for visse børn at lære bogstavets navn. Forstået på den måde, at det her hedder jo et B. Lyden for det her, det er ikke B, det er B. Men det glemmer børn i begyndelsen nogle gange. Så de ruder bogstavets navn og bogstavets lyd sammen. Så hvis de bruger navnet på det her, og vil prøve at stave til bi, så siger de B-I-B. B. Men de skal ikke sige B-I, de skal sige B-I-B. Ja. Det er også derfor, at nogle børn kan finde på at skrive F-T-E-R efter. Det er fordi, de lige bytter om på navn og lyd. Så skriver de bare et F, det er navnet på bogstaven, i stedet for lyden, som ville være. Ja. Men i det øjeblik, at de skal lære navnene på bogstaverne, ja, så skal de jo også huske noget, ikke? At de aflæser jo det der, når de ser det der, jamen så er det et B, ikke? Og det skal de jo huske. Ja. Ja, det skal de jo. Det er jo fint nok. Altså man skal jo, altså der er jo meget, hvad skal jeg sige? Nu nævnte jeg før med udlandslærer og sådan noget, ikke? Og det skal ikke misforstås. Der er faktisk ting, man skal lære udenad. Ja. Altså sådan er det. Ja. Det man skal lære udenad, det er bogstavernes navn, form og lyd. Og det er så det. Ja. Og det er en særdeles overkommelig opgave i forhold til at skulle lære 50-60, 70.000 ord udenad, ja, mere eller mindre udenad. Ja. Så selvfølgelig skal man lære noget udenad, ja, det er klart. Men hvis vi nu skal gå videre, og hvordan skal vi så bruge det her system? Der er også noget med, at du siger, at man bruger store bogstaver. Hvorfor? Ja, det er jo noget, vi indimellem har problemer med, ikke så meget mere. Men det skyldes simpelthen, at da jeg lavede det system her, der var jeg fuldstændig kompromisløs. Jeg tillod mig at være totalt åben over for alt, som vil at mærke virkede. Det var sådan en beslutning, jeg tog. Jeg er åben over for hvad som helst, bare det virker. Og jeg er ligeglad med, hvad folk i øvrigt synes, eller hvad der er vedtaget normer, eller hvad der er god latin på borgen og sådan noget. Det er jeg sådan set ligeglad med, for vi skal have et system, der virker. Ja. Det var beslutningen. Og så fandt jeg ud af ved simpel observation af elever, at de begynderelever i den grad foretrak de store bogstaver. Altså, hvis de selv kunne få lov til at vælge, så valgte de altid store bogstaver. Hvorfor, tænkte jeg? Gjorde det. Okay. Men det er jo helt anderledes end det, man normalt siger, at i hvert fald, man skal satse på de små bogstaver. Men de valgte de store bogstaver, og det, hvis man går lidt ind i det, så er det jo meget simpelt. Det er jo fordi, at de store bogstaver
har enkle former, meget simple at skrive, og først og fremmest kun har ét niveau, hvorimod små bogstaver har tre niveauer. Altså forestil dig et F, starter på i stuen, går op på første sal, går ned i kælderen, og så ender på i stuen igen. Ikke? Den fylder hele tre niveauer. G er på i stuen og går så ned i kælderen. Ikke? Og ja. T går op på første sal og slutter i stuen. Ikke? Altså, det kan børn slet ikke finde ud af i starten. Nej. Og det er simpelthen et indgroet princip, der er i hele det her, system, som er beskrevet i den her bog, Lisetrappen, om at tage én ting ad gangen og gøre det færdigt og starte med det lette. Start med det lette, gør én ting færdig ad gangen. Så det er forklaringen på det. Ja. Hvor lang tid kan det tage at nå det første trin der? Det lydrette trin, tænker du på? Altså hvis man starter, hvis man starter i, kan vi tage den her som udgangspunkt. Hvis man starter i børnehaveklassen og starter efter jul, altså man, i børnehaveklassen, der har man som regel sådan en hel masse indledende ting, man skal lige kunne gebære sig i grupper, og man skulle kunne sidde nogenlunde stille og føre samtaler og alt sådan nogle ting. Ja. Ræk hånden op og alle de der ting, man nu skal lære, når man skal i skole. Hvis man så starter på det her efter jul, så kommer børn igennem en hel masse ting, som vi har snakket lidt om, og så vil de typisk kunne læse sådan noget, som, altså en standard børnehaveklasseelev, vil typisk kunne læse sådan en tekst som det her, når de er færdige med børnehaveklassen til sommerferien. Ja. Og det er altså temmelig fantastisk. Det er faktisk så fantastisk, så jeg har mødt nogle forældre, som synes, at deres barn er jo fuldstændig, de må jo være et genialt barn, de har, fordi de kan jo læse ord som april og ananas og avocado og amerika og så videre, som alle sammen er lydrette ord, men alligevel temmelig svære ord. Ja. Indtil den enkelte forældre finder ud af, at det kan stort set alle i klassen gøre, hvis de bruger den her metode her. Og det er så, hvad det er. Det, der er endnu vigtigere, det er, at børnene, det enkelte barn, stadigvæk har lys i øjnene og er fuld af selvtillid og glæder sig til at komme i første klasse. Fordi så skal de bare fortsætte den her façon at lære at læse på de er jo allerede i gang med det. De kan jo stort set allerede læse, synes de selv. Ikke? Og de begynder alle sammen mere eller mindre at læse skilte på, altså vejskilte, og prøve at følge med i fjernsynets undertekster osv. osv. Så det, altså det er jo helt fantastisk. Det er helt fantastisk. Og det er begejstring. Ja. Det er ligesom det, der kører løbet. Det er begejstring og lys i øjnene. Jeg kan, jeg tror. Og det kan godt være, at man ikke er kommet så langt. Det vil de fleste være. Så er der så elever, som måske kun er kommet til lydrette ord med to bogstaver. Men det er så fint. Det er så ikke noget større problem, fordi så er man så der, hvor man er. Altså man er for eksempel her. Bo, så, en, så, i, en, sø. Og det er okay. Fordi det er ikke sådan, at vi alle sammen er lige gode til det her. Nej. Men ved du hvad? Det var første del af vores udsendelse. Og så kan vi jo prøve at tale i næste udsendelse om, hvordan man kommer videre. Ja.